Vi skal i hvert fald med aftenens 9. kamp, som er sponsoreret af Digigar. Og der har vi i blåt hjørne fra Tjekkiet, Dominik Filippi. Og jeg skal møde her fra Panto Bokseklub, Kasper Brun. Bertelsen. Kasper Brun. Brun. Kampleder er i kamp, og der vokses 3 omgange af 3-0. Kom højere dyb, Kasper. Kom så. Godt det der, Kasper. Kom først. Højere dyb. Ja, kom nu. Kom godt det der, Kasper. Hvad er det for en hånd, der får? Okay, godt det der. Højre dyb, Kasper. Godt det der. Kom så. Følg op. Dyb. Fortsæt, Kasper. Godt det der. Det er godt. Følg op, Kasper. Kom dybt. Det er godt, det der. Vi er ved. Liv derind. Videre. Kom dybt, Kasper. Man er færdig. Højre dyb, Kasper! Pause! Vinder på RSC, Kasper Bertelsen.